Når man har fået lavet en ansigtsløftning hos os, så overnatter man jo i klinikken til næste dag. Vi plejer at anbefale, at man tilbringer den første uges tid derhjemme, sådan helt stille og roligt. Hovedet lidt opad. Man må ikke spise og drikke for varme ting. Man skal tage det med ro i det hele taget. Efter en uge kommer man til trådfjernelse for nogle af trådenes vedkommende, og efter 14 dage, der får man så fjernet resten af trådene. Og på det tidspunkt, der vil det være sådan, at man er nogenlunde klar til at kunne lade sig se igen. De sidste farver, de forsvinder mellem 14 dage og 3 uger efter. Og når der er gået 3 uger, så vil det være sådan, at man kun lige kan se der, hvor man er syet.